Velkommen, folketingskandidat Mads Holger. Ja, snart i hvert fald. Snart. Du er ikke ligefrem født ind i en gammel konservativ familie, og de af vores seere, de, der kender dig her fra studiet, de ved jo ikke, at du ikke er fra en Frederiksberg-kernefamilie, eller fra Gentofte for den til skyld, men faktisk søn af en enlig mor på Nørrebro. Hvordan blev du konservativ? Det har sikkert haft noget med det at gøre. Det er fuldstændig rigtigt, som du siger. Jeg er søn af en enlig mor fra Nørrebro, der var sygeplejerske. Og det har jeg aldrig været flov over, det har jeg altid talt meget åbent om. Men der voksede jeg jo så op på Nørrebro, og i øvrigt også Østerbro til dels. Og oplevede en barndom, som jo var sådan præget af det, de fleste barndom var præget af, det vil sige tryghed og varme og kærlighed og en skøn familie osv. Men altså også sådan, altså, dengang var vi jo alle sammen i en eller anden udstrækning socialdemokrater. Det var før Måns valg, jeg fødte 1977. Mm. Og efter det, så kom friheden, så kom ungdommen, efter Murens fald, i stigende grad op gennem 90'erne, så kom de her frihedsværdier, og de blev så helt balstyriske op igennem 00'erne, og nu mener jeg så at vide, at altså, det er jo sådan nogle værdier, der kendetegner det liberale. Men hvordan blev du konservativ? Jamen det kommer jo så til her, fordi efter det, så tror jeg, vi har oplevet en finanskrise, som vi ikke er helt ude af endnu, og jeg tror fuldt og fast på, at nu er vi ligesom på vej ind i en periode, der mere kendetegner voksenlivets værdier. Og det handler om ansvar, det handler også om ansvar for andre. Du er blevet voksen og konservativ, det du siger? Ja, hvis du insisterer. Men jeg tænker, altså nu kender man dig, og jeg kender dig jo både fra bladene, både de mere seriøse blade faktisk, og også de mere mindre seriøse blade, kan man måske sige. Her er der for eksempel et billede af dig fra det sådan meget offentlige liv, du har levet, som sådan en konservativ, den skulle komme lige om lidt, en konservativ gulddreng. Jeg er meget spændt. Du er meget spændt. Det er en, der er det vel en slags staffage, vil man se på billedet her, altså sådan en balkjole-konservatisme, sådan en lapset, sådan lidt æstetisk konservatisme. Altså, ja, det, altså nu må du lige forholde dig billedet alt, først. Det er alt det, du ikke bryder dig om. Det overfladiske og substansløse. Du må jo glæde dig til at se billedet her. Nu siger jeg lige til min producer, vi skal bruge det billede nu. Nu skal du have styr på det, ellers så lægge den der, ellers så får I ikke ristet mig. Nå, billedet er der altså ikke nu. Det forestiller, at du sidder i en sofa sammen med en ung blondine, og det er et billede, der har været offentligt kendt. Det er, har ledsaget en artikel om dig, og det er meget sådan galleagtigt liv, du har levet. Og så er det, jeg spørger, er det ikke i virkeligheden sådan en overfladisk staffageagtig? Ja, hvis du vil betegne mig eller karakterisere mig baseret alene på et billede, hvor jeg sidder med en ung blondine, hvis det er tilfældet, nu har jeg jo ikke set billedet. Jamen så er det da, men altså jeg har jo altså også været debattør, forfatter, meningsdanner gennem mange år i Berlingske Tidende, Euroman på Radio 24/7, mange andre steder. Så det vil sige, at der jeg rummer jo begge dele. Jeg vil så også sige, at det der sådan ungdomsliv og liv og glade dage, kulørte lamper og så videre. Altså, det lever jeg nok ikke i samme omfang, som jeg gjorde for måske 5-10 år siden. Men måske smider det af på den måde, du opfatter konservatismen på. Du sammenlignede på et tidspunkt konservatismen med en flødeskumskage. Det var der nej, var en masse det gør med, jeg ikke. Og forsvarede den konservative nej, æstetik. Ikke. Jo, det gjorde du, den konservative æstetik. Det var æstetik. En kronik, jeg skrev i Information, hvor jeg skrev, at den hed, hvis ikke jeg husker helt forkert, så hed den liberale bager og den konservative konditor. Og det, jeg mente med det var, at vi konservative, vi skal blive bedre til at kunne andet mere end bare at koncentrere os om brød og levebrød. Vi skal også kunne noget andet. Æstetikken, som du sagde. Nej, ikke kun æstetikken, også æstetikken. Det hører så sandelig også med. På samme måde, som det gør det for socialismen. Ja, det er jo en modsætning mellem det liberale levebrød, altså det der rugbrød, ja, det der dødssyge vækst, arbejdspladser og økonomi. Til at mig forklare, med forlov. Og fokusere på glasuren og staffagen. Nej, jeg sagde netop, at en konservativ skal kunne kære sig om brød, på samme måde som en konditor også bærer brød. Men som konservativ skal man også kunne noget andet. Og det er værdipolitik, det er også æstetik, det er kultur, det er mange, mange andre ting. Det er sprog, det er vores historie, det er kirke, det er kristendom, det er alt muligt, som jeg ikke mener, at det konservative Folkeparti, det har jeg altså også været meget ærlig omkring, har været tilstrækkeligt dygtigt til også at få med. Fordi altså, konservatismen skal gå på to ben. Og det er fint, at vi taler om, at skatten skal ned, men det er sørgeligt og fattigt, hvis man har et parti, der kun kan synge den sang. Ja, så det, som jeg opfattede i virkeligheden som æstetik, glasur og flødeskum, altså flødeskumskagen, det var i virkeligheden, hvad man skal kalde gode, gamle, konservative værdier. Det vil jeg mene. Okay. Altså sådan, som jeg udlægger dem for dig her, ja, der i hvert fald. Ja, det lyder sådan. Hvad er din, Mads Holgers, benhårde konservative mærkesag?
Noget af det, der optager mig meget, det er netop de her, sådan, det man nogle gange fra skade kalder, eller benævner som bløde værdier, eller bløde emner. Det kunne være folkeskolen i særdeleshed. Jeg synes jo, at det er en skændsel af vores folkeskole og undervisningssystem, som helhed betragtet ikke er bedre, end det er. Og det vil jeg sige, det synes jeg da i den grad bør være en konservativ mærkesag. For hvis skyld? For de kommende generationers skyld, så sandelig da. Og så selvfølgelig også for samfundet som helhed betragtet, fordi det jo er dem, der jo en dag skal tage over og i øvrigt betale din og min pension. Og så der er mange, der mener, at det er for de svageste i samfundets skyld. Ja, og det er jeg meget, meget enig i. Det har jeg også meget, meget ofte til gengivet, fordi skole- og undervisningspolitik, navnlig når vi taler folkeskolen, er også socialpolitik. Ja. Nu fik du indledningsvis nævnt, at jeg har søn af en enig mor fra Nørrebro og så videre. Det gider vi ikke sidde og græde over. Men jeg har da selv i mit liv set, hvordan børn fra privilegerede hjem går hjem og får det lært alligevel. Ja. Og så går de over til rytmik 5 dage om ugen igen. Men de skal nok få det lært, fordi de får læst op af H.C. Andersens eventyr om aftenen. Men er du så sikker på, at du er det rigtige parti? For de konservative var jo netop meget stolte af, at de fik forpurret den obligatoriske lektiecafé, som netop var tænkt for at sikre, at de svageste skulle lære noget at have fast. Jo, men der var tanken jo på god socialdemokratisk vis, fordi der var nogen, der havde behov for lektiehjælp. Så skulle alle have det, ikke? Det var jo det, der var anken, og det synes jeg er glimrende. Det bakker jeg fuldt ud op om. Okay. Men jeg vil gerne lige gøre det der argument færdigt. Jeg skal nok fatte mig i kortet og så blot sige, at der er også børn, der går hjem til underprivilegerede hjem, til misbrugere hjem, og dem har vi et ansvar for. Og det tager jeg meget, meget alvorligt. Tro det eller være. Og hvor mange blondiner, du indhiver frem i baggrundsbilleder, så betyder det rent faktisk men så, for mig. Det var bare ikke, det var ikke din partifællers argument. Deres argument det var, hvis man skal... Det var sådan set, at det var synd for dem, der godt kan klare sig, at de skulle hænge ud i lektiecaféen og obligatorisk sammen med alle de sociale tabere. Det kan jeg da også. Det tror jeg ikke, du kan finde noget citat, nogen har sagt sociale tabere. Men det kan da også godt genkende, hvis du taler hele deres skole og lektiecafé og sådan noget helt konkret. Men jeg vil bare sige, at form og struktur, kæft til det retning også, det gavner de svageste først og fremmest. Ja. Og det er en konservativ kerneopgave også at have det med. Vi skal lige se en person her. Jeg spurgte sidste år den tidligere konservative leder Lars Barfod, om han vidste, hvem det er. Nej, jeg vil ikke lade mig eksaminere. Hvad er det, Edmund Burke eller hvad? Ja, okay. Ved du hvad, jeg vil være ærlig, jeg vil ikke sidde og lyve, sådan en politiker bliver jeg jo ikke. Men det tror jeg faktisk kun, jeg ved, fordi men jeg kan huske, at du spurgte Lars Barfod om det i sidste. Er det rigtigt? Ja, ellers havde jeg da sagt Madonna, det er da åbenlyst. Okay, det kan du simpelthen huske. Det er jo altså sjældent, jeg har så ærlige politikere siddende over for mig, men Mads Holger, hvad kan man lære af Burke i dag? Hvad kan vi i Danmark lære af en gammel konservativ tusse som Burke i dag? Ja, man kan sige, sidste år er der sikkert mange, der kan huske, at jeg havde sådan en stor palaver og en debat med de liberale her i Danmark. Og der blev hele tiden fremdraget de der puder på rykker der, ikke? Altså, enten det var Burke eller Mille eller hvem det ellers kunne have været. Jeg synes ikke, den historiske konservatisme, som du siger, repræsenteret ved Edmund Burke, er så uhyre relevant i dag. Men hvis du vil gribe ned i noget, så er der jo også i det, og det var jo faktisk det, vi angreb de liberale for, at der er også noget, der hedder civilsamfund, og der er også noget, der hedder dannelse og genkendelse i sammen. Men de konservative herhjemme i Danmark har vel konsekvent og historisk kæmpet for, at de velstillede og de privilegerede, altså for deres rettigheder, og for at undgå, at flødeskumskagen skulle deles ud blandt de mange. Nej, jeg synes også, der er... Det er det, de konservative herhjemme historisk har kæmpet. Det ved jeg ikke. Altså, du må hive KU-formanden ind, hvis du vil rive ham igennem partiets historie. Det står ikke for min regning. Men jeg kan sige det så meget som, at det står for min regning, at der også er et element i det her, der handler om at tage vare på de svageste, og tage vare på vores kultur. Ja. Og også at tage vare på vores land, vores identitet og vores nationalitet. Det er det, vi taler om her. Det er vel sådan en slags klassisk konservatisme, og det er det, du efterlyser. Kan man ikke argumentere for, at den konservatisme har sejret på alle fronter? Alle partier elsker kongehuset, alle partier hylder forsvaret, alle vil i krig konstant, samtlige partier prioriterer faglighed i folkeskolen og støtter reformen, næsten alle støtter en stram retspolitik. Konservatismen er repræsenteret af alle andre end det parti, du stiller op for i folkeskolen. Jo, men det er da bare dejligt i så fald, men man kunne så... Nå, end alle andre, den skulle jeg lige have med. Men det er da dejligt, hvis din påstand er, at konservatismen har sejret af, jeg ved ikke hvad, til. Men det mener jeg nu ikke er tilfældet, og jeg mener også, at der jo også er nogle kvalitative betragtninger. Nu hørte vi jo lige et ganske udmærket interview, der gav nogle bud på, hvor man kunne sætte ind. Ikke? Altså, så det vil jo også sige, vi skal også tale om graden af det her. Ikke? Altså, fordi det kan da godt være, at man går ind for kongehuset, men det kan man jo gøre i større eller mindre grad. Det kan godt være, at man gerne vil gøre noget ved fagligheden i folkeskolen, men det kan man så sandelig også gøre i større eller mindre grad.
Og det synes jeg da også, vi har set nogle lidt ulyksalige eksempler på. Men folkekirken kunne være et andet eksempel. Men netop folkekirken, kunne man så ikke sige, at på de resterende konservative dyder, altså kernefamilien eller en kristen offensiv, som du vist har talt om på et tidspunkt, i hvert fald i den form for ny reformation, traditionelle kønsroller, mere autoritær opdragelse af børn og sådan noget, de der konservative dyder, de er blevet efterladt så massivt på perronen, og resten af samfundet er for længst videre. Nej, det mener jeg ikke, det er. Jeg mener faktisk, at resten af samfundet er på vej tilbage, og det mener jeg som noget godt og noget positivt. Og det mener jeg også at kunne spore i kulturlivet. Det mener jeg at kunne spore, når jeg kigger mig omkring, altså at vi er på vej til nogle mere traditionelle værdier. Altså traditionelle kønsroller og kernefamilie, mere autoritet, opdragelse af børn, mindre ligestilling? Ja. Det mener du ikke? Jo, det kan jeg ellers bare lutter, for jeg mener. Prøv at tænke på, for 10 år siden, hvordan man der var vi jo ligesom Sverige. Altså, hvordan man ikke kunne stille spørgsmål ved indvandring eksempelvis, hvordan alting var så politisk korrekt. Nu er det blevet legitimt at sige, at jeg er kristen. Det er blevet, man er ikke idiot, fordi man siger, at jeg er kristen. Man er ikke idiot, fordi man siger, at jeg synes, at børn skal lære noget i skolen. Jeg kunne give dig mange andre eksempler. Det gælder også kønsroller, det gælder også den æstetik, som du ser ned på. Det synes jeg, man skal passe på med at gøre. Så der findes masser af eksempler på, at ikke bare Danmark, men så sandelig også Europa, og måske sågar resten af verden, er på vej tilbage til en mere traditionel virkelighed. Og det er velkommen. Du har sagt, at Danmark skal tage ved lære et ægte godt konservativt samfund, nemlig hvilket? Singapore. Ja, der er visse elementer af Singapore ser på, men jeg køber så sandelig ikke hele pakken, som jeg er blevet... Nej. Jeg skrev jo netop i den pågældende kronik, eller det pågældende debatindlæg, hvor jeg havde været i Singapore og besøgt Singapore, at der var mange ting, jeg så på med beundring for det her samfund, der på små 50 år ud af ingenting havde skabt det der verdens rigeste lande, hvor børn lærte noget i skolen osv. Men jeg fik altså også lige nævnt, at der er så sandelig også nogle ting, som vi bestemt ikke skal lære af Singapore omkring. Og det er for eksempel en vanvittig rigid justitspolitik, dårlig ytringsfrihed osv. Så nej, det jeg skrev der, det var, at der er visse ting, der er spændende ved Singapore. Det fastholder jeg gerne, det gentager jeg gerne, men hele pakken køber jeg bestemt ikke. Vi får se, om du kommer ind i det danske folketing. Held og lykke med det. Tak skal du have. Tak fordi du kom. Det var en fornøjelse.